Velkommen til den her hula hop træning. Vi håber, at I har mere og meget lyst til at lære en masse seje tricks. Nu skal vi hula hoppe rundt om maven. Og det er vigtigt, at når man hula hopper rundt om maven, så skal man ikke læne sig fremover, og man skal heller ikke læne sig for meget tilbage. Og man skal heller ikke svinge ringen hernede eller herop. Den skal være helt lige, så lige man kan få den. Og hvis det er rigtig svært, så kan man prøve at tage det ene ben foran det andet. Så kan det godt være lidt nemmere. Nu går vi i gang! At man tegner en sløjfe i luften. Og man starter med at holde hulhopringen i den ene hånd, og så skal man ligesom holde den, som om man holdt en eller anden en dametaske for eksempel. Og så skal man svinge den over til den anden side og den ene side. Og når man laver sløjfen, så skal man ligesom lade som om, at man står på en helt vildt smal gang. Så man kan ikke lave den sådan her, fordi så ryger hulahopringen fuldstændig ind i væggen. Så man skal prøve at have hulahopringen så tæt på kroppen som muligt. Og hvis man synes, det er rigtig nemt til den ene side, så kan man jo altid skifte til den anden hånd. Og hvis man nu har en lidt mindre hulahopring derhjemme, så kan man også bruge den. Nu synes jeg, vi går i gang. Og den ikke er bøjet. Det er også vigtigt, at den er, man må godt bare lidt opad. Ikke for meget, så den ikke går sådan ned. Men jeg skal have, det er vigtigt, at den ikke er lavt ved, så den heller ikke går ned. Så hvis I bare prøver at starte med at tage den rundt om, og så er det vigtigt, at armen den kører, den følger med på hulahopringen, så den laver små cirkler. Så hvis vi prøver uden, så laver den bare små cirkler langsomt.
Lad os prøve det. Op med benet. Så ved den her, så må jeg gerne tage en lidt mindre ring, hvis I har en derhjemme. Og så skal I finde en stol. Det kan også godt være jeres sofa eller jeres væg. Så vi starter med at tage kulhopring gennem benet og så benet på stolen. Så det er vigtigt, at I ikke står helt tæt på stolen eller sofaen eller væggen. Men har lidt afstand, så I har sådan en ret vinkel. Og så skal kulhopringen være på loven. Og benet, det skal ligesom sådan bevæge op og ned og lave små cirkler. Så man skal bare prøve at sætte den i gang, så I kan se, hvordan det ser ud. Når I er færdige med at øve lidt, så kan I se, at det kommer til at være sådan her ud, når man er færdig. Lad os tage lidt til musik alle sammen. Fat i noget, så det kan være en stol fat i, og så prøv at gøre det ude i luften, mens du holder fat. Så det ser sådan her ud, hvor du bare prøver at holde balancen, mens du holder hopper. Det prøver vi at lige tage alle sammen sammen med musik til. Hvor du bare kan gøre det ude i luften. Det ser sådan her ud. Hvor du simpelthen skal prøve at holde balancen helt selv. Yes. Lad os bare prøve det alle sammen med musik.
Okay, nu skal vi lave en øvelse, der hedder at sænke. Men før vi kan lave den, så skal man starte med en forøvelse. Og det gør man med, at man tager armen her, og så tager den op. Ja. Og hvis man ikke kan det endnu, så er det bare det, man øver sig på, men ellers så går vi direkte til at sænke. Man starter med at have den her, og så kører man den rundt, så lige man kan. Og så gælder det om at få den ned igennem, sådan at den lander på maven. Så man tager en hopring, og så tager armen igennem, og kører ned på maven. Okay, så prøver vi alle sammen. Så vi tager den her, kører op, og så ned igennem. Vi prøver lige igen. Op. Igennem og ned på maven. Nu forklarer jeg det helt langsomt. Så man tager den op, og så er det vigtigt, at man har den, og den bare kører i én. Sådan at man ikke stopper den og kører den anden vej, men at man tager den, og så kører op. Så tager man den, og så når den er her, så kører man ned med armen, og så ned på hoften. Sådan at den kører hernede, så man tager den herfra, op, og så stopper man, så er man her, og så er man ned på hoften. Nu prøver vi alle sammen. Jeg vil svare dig på det hele, hvis jeg kan. Verden er skør, undrer du dig, lille mand. Skal du vide, jeg stadig har det ligesådan. Men hvis du falder, og du slår dig, får du bare et plaster på med pit og plys. Og løber fantasien fra dig, når du sover. Vil jeg holde om dig lige, til det bliver lyst. Det bliver forår efter vinter, det bliver tør vejr efter regn. Men far er vild, indtil man finder vej. Der er nok en mening med det meste, men gå ud og find din egen. Og pust du fri, dans til livets melodi. Laver vi fri hula hop tricks, så I kan lave noget af det, vi laver, eller I kan også lave noget helt andet. Hvad må du blive? Er det bestemt på forhånd, ligesom nogen siger? Formes vi kun af de chancer, livet giver? Er der allerede en sjæl ind i små dreng og piger? Hvis nogen løber med dit hjerte, så har jeg råd, for jeg har været det samme sted. Og hvis de drinks til festen, de bliver lidt for stærke, så kører jeg ud, så må du hvile dig lidt på bagsædet. For det bliver forår efter vinter, det bliver tør vejr efter regn. Man farer vild, indtil man finder vej. Der er nok en mening med det meste, men gå ud og find din egen. Husk du fri, så dans til livets melodi. Hvis jeg kunne, ville jeg fryse tiden lige nu, så vi kunne blive her for evigt. Og jeg ved, din mor er enig, men alle forældre ved verden den. Tak for i dag. Vi håber, at I har lært noget. Og I kan altid bare sætte noget musik på og så øve tricksene igen og igen. Hej hej.